Egmont Højskolen fra 9 til 10. Hvad sker der på Egmont Højskolen? Er det en gøjlerskole? På Egmont Højskolen er der 100% garanti for, at du bliver underholdt både af lærere såvel som elever. Jeg ved godt, at det siger dig, at du ikke helt kan styre mig. Jeg ved godt, at det er et stort problem, at dine mønter forsvinder en for en. Jeg så din bil og kørte rejse afsted. Jeg havde både dit ur og dit dankort med. Men midt på Fyn tog jeg en bleg for op med. Lige for Sæby havde han fået nok fra fan. En lille klepto med. Så sagde han og skrev. Han blev så vred. Jeg tager tid. Jeg tager tid. Læreren optræder gerne med Bee Gees, Take That og Ørkenens Sønner. Du får dem igen. Du får dem igen. Er det en drukskole? På Egmont Højskolen kan man godt regne med, at efter undervisningen, at der er rigtig mange fester. Så der er indimellem rigtig meget druk i omløb. Kom, lad os gå, og så satser vi på, for her holder længe åbent. Hvad kan der ske? Vi må vente og se. Bliver det svært at tro, må vi på knæ og ben. En dogneskole. Der er altid tid til at slappe af. Er det en musikskole? Hvis du har interesse for musik, eller bare gerne vil lære at spille den ene eller den anden form for instrument, eller blive bedre til at synge, eller hvad du nu ønsker, så er det helt klart, at det er musik, du skal vælge. Den ene eller den anden form af slagsen. Sitting in the morning sun, I'd be sitting when the evening comes, here watching the ships roll in, and then I watch it roll away again. Yeah, I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Stay by your side now and forever. I will always only be in love with you. Is it true? Er det et rejsebureau? Egmont Højskolen tilbyder rejser i alle klasser for mange priser. Her starter vi i Japan. There's a nail in the door and the glass on the low, tacks on the floor and the TV is on. And I always sleep with my gun when you're gone. There's a bed by the bed and the phone in my hand. Door
så er vi kommet til Rumænien. Changing our ways, taking different roads, and love will tear us apart again. Love will tear us apart again. But the bedroom's so cold, turn away on your side. It's my timing that flows. Every feeling runs so dry. Yet the silliest appeal that we kept through our life. And love will tear us apart again. Love will tear us apart again. Disse to kunne godt være søskende. Nu er vi i Prag. Og vi føler os fri. Og det er sommerhus, sommerhus, samba. Velkommen til storbyen New York City. I took the back door to my mind. And then I spoke. I counted all of the good things you are. And that list of charms was longer than my chain of broken hearts. And when the day was solidaritet.